Hej fisk! Hjertelig velkommen til din klaverjant Vickis Tarot, hvor det er dejligt at se dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så du lige klik ned i hjørnet og sende en besked til mig. Så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her læsning til fisk, sol, måne og ascendant. Og jeg er ellevild for at komme i gang. Du er det sidste tegn, jeg har lavet. Og du er den, der har fået de mest fantastiske kort af dem alle. Så lige nu er jeg virkelig, virkelig misundelig på fisken. Det første kort, du har fået, det er The Lovers. Altså soulmate-kortet. Det her med at blive forenet. Så måske du er blevet forenet med dit højere selv, med din intuition, med fundet ro langt om længe inde i dig selv, eller fundet kærligheden til dig selv. Måske du har mødt din sjælepartner. Det kan også være, at du har mødt en fantastisk soul connection, hvor I simpelthen har et blomstrende venskab. I så fald, så har vi i hvert fald The Lovers, som står her, hver sin modsætning. Den manden er helt sort og har et hvidt ansigt, og kvinden er helt hvid og har et sort ansigt. Det kan I ikke se her, men det kan I se her. Så der er hvad hedder det, forandringer. Det her med at blive tiltrukket af hinandens modsætninger. Det her med at styrke hinanden. Så hvor den ene ikke er så stærk, kan den anden hjælpe dig med at blive endnu stærkere. Det er det, at det her kort det står for, og det bliver kun bedre. Ja, men man skulle ikke tro det, men det gør det, fordi at du har selvfølgelig også bærernes S. Altså, vi har den kvindelige statue enden. Altså, når enden er god, er alting godt. Så forhåbentlig har du også en god røv. Men hvad hedder det? Kvinden her, hun står altså i bæret, så der er du kan både rumme dig selv, men du kan også rumme andre. Gud. Nej, det har jeg ikke engang set før. Prøv lige at se. Prinsen på den hvide hest kommer stangderende der. Jamen, det kan jo ikke blive bedre. Vi har universet, som glindrer sine små stjerner ned over dig. Det er rent magi for alle pengene. Følelserne, det vælter ud. Altså, så jeg har lyst til at sige, hvis ikke du er forelsket, så bliver du forelsket, hvis du er sat i et forhold. Så kommer der virkelig til at blusse op i nogle gamle flammer, fordi det her det er virkelig kærlighedskortet over alle kærlighedskort. Og prøv lige, altså, og det mener jeg også, selvom du er mand derude og følger med. Det er en generel læsning, så det her det kan lige så godt være prinsessen på den hvide hest. Vi har, hvad hedder det... Vi har alle blomsterne hernede, som spirer, så du gennemgår altså den her personlige udvikling, og der sker simpelthen så meget positivt. Jamen, jeg kan næsten ikke få armene ned, fordi kan du gætte, hvad den næste kort er? Jamen, altså, det er så fedt. Det er så, altså, det er bare, når det er allerfedest at lave tarotkort, så er det det her. Fordi vi har selvfølgelig stavenes S, altså. Det kan jo ikke blive mindre. Og stavenes S kommer med en ny forandring, forbedring af bedre tider. Så nu begynder det altså endelig at lysne sig for dig. Universet kommer endda og guider dig. Så hvis ikke du helt føler den begejstring, som du nok kan høre, at jeg har, så skal de nok hjælpe dig på vej. Så vid, at det kommer altså til at ske i løbet af september måned, at du bliver mere grounded. Du får den her sejrsfølelse. Altså, du kan jo næsten se, hvordan han, ligesom ham der trækker sværet op af sværet af stenen, som står der og viser den, nu har han fandme fanget det her svær, så står du med din stav og viser,
hvor stærk og hvor powerful du er. Vi har solopgangen i baggrunden, og det fortæller om nye tider, og solen kommer, i øvrigt undskyld, kommer med glæde og harmoni og balance, så tingene begynder virkelig at fæstne sig for dig. Det begynder virkelig at gå bedre, og der sker den her positive udvikling. Altså det er nærmest som om, du finder kærligheden, om så det er kærligheden til dig selv, eller et andet menneske, eller et andet menneske hjælper dig med at finde kærligheden til dig selv, så begynder det i hvert fald at blomstre en hel masse. Vi har prinsen på den hvide hest, der kommer ind i dit liv, og vi har universet, som kaster sit stjernestøv på dig, så lykken vil bare ingen ende tage. Det vælter ned over dig med glæde og harmoni, og vi har stavenes S, som også kommer med den her endnu nye begyndelse. S'er er jo en ny begyndelse. Udover det, så, jamen altså, man skulle næsten ikke tro, det kunne blive bedre, men det kan det, fordi vi har også 9 jeg skulle lige være sikker, 9 bærer, og du kan se kvinden her, hun kommer nærmest svævende, som om universet bare har taget hende op i luften, som om hun ikke vejede noget som helst, jeg synes, jeg havde et kort med nogen, der svævede, nå. Nå, det ved jeg ikke. Det har jeg fået smidt væk. Så du er altså svævende. Tingene kører bare for dig. Du behøver ikke engang at anstrenge dig, fordi det er ligesom om, nu begynder magien bare at ske. Det er ligesom alt det, du har kæmpet for, det der har været så svært, det er ligegyldigt nu. Altså, fordi nu er der er så meget glæde, og der er så meget harmoni. Kvinden, hun har en hvid kjole på, og hvid, det er lige med uskyld. Det er dyb, dyb kærlighed, og det er tillid og tiltro. Hun har sådan et horn i hænderne, og jeg har lyst til at sige, at der er noget, at du gerne vil sige. Så hvad er det, du gerne vil sige? Og har det noget med de her bager at gøre? Har det noget at gøre med den her lykke, der er i dit liv? Altså, vil du i virkeligheden bare fortælle hele verden, hvor godt du har det? Man må godt fortælle, hvor fantastisk man er. Husk og hver gang du går forbi spejlet, lige at sige, hold nu kæft, hvor går det godt. Og prøv lige at se. Prøv bare gå ind på din klaverjant Vicky Starot og se mit oplæg, fordi med de her kort, så kan det da kun blive en helt igennem fantastisk måned. Gud ja, så har vi, vi har vandet hernede, og det er refleksionerne, spejlbilledet, vi kan se toppen af. Så du går altså... Du går også ind i dig selv, du får mærket efter, du får ligesom ryddet lidt ud i gemmerne, skulle jeg til at sige. Men positivt, det er ikke noget, der... Altså, fordi alt er så let for dig her i september måned, og du er totalt ovenpå. Så bliver det ikke så svært at skille dig af med nogle af de lige, du har i lasten. Så derfor kan du godt kigge dig i spejlet, du kan godt kigge dig lidt tilbage og få sorteret lidt, uden at det gør ondt, og uden det gør skade. Det næste kort, du har fået, det er lederskab. Og lederskab, det handler om, at nu tager du endelig skovlen i den anden hånd, og tager føringen af dit liv. Og universet vil bare gerne have, at du skal huske at pleje din indre Gud og Gudinde. Husk at næne dig selv med kærlighed og omsorg for det fantastiske menneske, du er. Vi har nye begyndelser, og der har vi i øvrigt Fønix-fuglen, som er et tegn på genopståelse. Det her med at... og hvis tavlen ren og starte forfra på noget, som er så positivt og ren, og den har altså solen med sig. Så der er altså virkelig nye begyndelser til dig. Begynd dit nye liv. Jamen altså,
Lykken vil ingen ende have for fisken her i september måned. Jeg er helt høj, altså. Du er fuld af selvtillid. Og det gør ikke noget, at du kører sololøb i perioder her i september. For du har så meget selvtillid. Du har så meget selvværd. Og alle folk, der er i nærheden af dig, de suger din energi. Men ikke så du bliver drænet. Der er så meget at give af, fordi du er virkelig altså et sted, hvor du ikke har været i 100 år, og derfor føles det bare som om, at du kan, svæve hen over det hele. Altså, det næste kort, at du har fået, det er ærkeenglen Raphael, formidler af healing for krop, sind og ånd. Så det her med, at ærkeenglen Raphael kommer altså og hjælper dig med at blive healet, hjælper dig med at få fred i din krop og din ånd, og hele det her med, at alle de her store tanker, du har gået med i lang tid, alle de her konflikter, alle de her ting, du har slås med den seneste periode, det kan du bare sige, pyt! Fordi nu er du ovenpå, og det er fuldstændig ligegyldigt, og bare lige, altså, fordi vi skal jo også lige have dit bundkort med, fordi når det er så fantastisk, så skal du i hvert fald ikke snydes. Og hvad har vi i bundkort? Der har vi selvfølgelig, prinsen på den hvide hest. Ham har vi her. Du kan se ham forfra. Sådan ser han altså ud. Han kommer med stjernestøv, vi har heroppe, og han går pænt og elegant hen over vandet, der er forneden her, som i øvrigt er fuldstændig spejlblankt. Og vi elsker spejlblankt vand, fordi det betyder, at følelserne er i harmoni, så han kommer altså med noget godt med sig. Og han kommer med sit bære, han vil gerne tilbyde dig noget, han vil gerne... Han vil gerne give dig noget, så spørgsmålet er, om du er klar til at tage imod det, han har, det han kommer med. Han går langsomt, men sikkert frem, så tør du stole på den her mand eller kvinde, der kommer ind i dit liv. Vedkommende er altså lidt reserveret, forstået på den måde, der er altså en tyk rustning på, og det er simpelthen fordi, at vedkommende er bange for, hvordan du tager imod det her tilbud. Så åbn nu dit hjerte. Åbn dit hjerte. Amen altså. September måned. Bare kom an, hva? Det sidste kort, jeg har til dig i den her omgang, kære fisk, det er... hvilken krystal du kan styrke dig på her i september måned. Og du har fået en rubelit, passion og formål. Din entusiasme giver dig energi og motivation til at arbejde med meningsfulde projekter, som står dit hjerte nær. Ja, meningsfulde projekter som kærlighed, kærligheden til dig selv, kærligheden til universet. Der er i hvert fald en masse fremgang. Du bliver guidet, du bliver vejledet af universet, der kommer og viser dig, hvilken retning du skal gå. Om du vil eller ej, så er der altså kærlighed på vej ind i dit liv. Er du i et fast forhold, så er det altså noget glædeligt, der kommer ind i dit liv. Så noget, der giver dig følelsesmæssig stabilitet. Så har der været konflikter på arbejdet. Har det været surt at gå på arbejde, så kan det være den kærlighed, der opstår igen. Kærligheden, flammen til dit arbejde. Men hvorom alting er, det er, når vi har bærernes S, så kommer det altså med noget positivt, ind i vores liv. Og vi har også knægten, bærernes knægt. Så er du i et sat forhold, så kan der sagtens komme en ny veninde, en ny kammerat, der tilbyder sit venskab på den her hvide hest.
apropos, når vi har The Lovers, er det ikke altid kærlighedsbaseret, men det er en dyb, dyb sjælelig forståelse og en dyb, dyb sjælelig forbindelse. Og du har alle soulmate-kortene, fordi du har ikke bare bærernes knægt, The Lovers, men du har eddermame også bærernes S. Ja, hvorfor sidder jeg her? Jeg skulle have været fisk, altså. Men det må blive et andet liv. Kan du have en fantastisk måned, kære fisk? Altså, det lyder det i hvert fald, som om det bliver. Tak, fordi du er her. Altså, jeg er jo simpelthen så berørt. I august måned har jeg haft 17.500, der har været inde og se og kommentere mine videoer. Jeg er... Jamen, jeg er helt mundlam. Det havde jeg da ikke i min vildeste fantasi regnet med. Jeg har kun haft min Facebook-side i 10 måneder. Så det er super fedt. Altså, uden dig var det her slet ikke muligt. Så tak til dig. Tak, fordi du gør det her muligt. For ikke bare for dig selv, men for alle andre. Tak for din feedback. Og smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Book en læsning, hvis du har lyst til det. Og ellers så ses vi i oktober måned til endnu en læsning. Kan du have det dejligt? Hej hej!